Velkommen folkens, og velkommen til JJCJ. I dag vil vi simpelthen lave en, ja, hvad kalder man det? Minecraft. Ja. Vi vil simpelthen spille Minecraft overlevelse. Så vi begynder bare med det her. Og prøve at finde et æble. Nej, der er noget træ her, vi lige kan se. Eller jeg lige kan se. Ja. Okay, jeg har fået træ til crafting kasse. Ja. Jeg har fået noget træ. Okay. Det er også. Godt. Nå, lad os se. Jeg skal lave en crafting kasse. Og mens du gør det her, så går jeg ud efter et frog, så vi kan få noget ud, så vi kan lave sne. Og noget mad. Der er en mini-zombie! Oh, Hvor? det der også står over ved køerne, mand. Og nu, No. nu går jeg over og dræber den, så sød er den. Og lige nu. Det kunne man godt. Altså, det der er lige så ikke til lige nu i video. Nå, jeg mangler... Nå, sådan. Jannik, nu har jeg noget mad. Jeg ved, det er slut. Det har Hvis ikke i virkeligheden, når det er spillet. Ah! Jeg kan ikke løbe hurtigt! Giv mig mad! Ja, det er monster. Vi bytter sgu. Thank you. No problem. Nå. Ud efter mad! Åh, fuck. Jeg glemte at lave en hakke. Pas på, bag dig. I'm gonna give you up. I'm gonna let you down. I'm gonna run around and desert you. Ja. I den her video sætter vi simpelthen nogle lyde ind på alt det, vi laver. Så der simpelthen giver mening. Så det giver også mening for jer, og det bliver ret sjovt. Det håber vi i hvert fald. Yes, det er det, vi gør. Ej, der er sådan en kanin med mega røde øjne, mand. What the fuck? Er det ikke sådan en albino-ting? Er det ikke det, det hedder? Det er sgu ikke. Jo, jeg mener nok, det hedder albino. Det er så ikke. Og en hakke. Jeg hakker lige ned. Jeg har fundet ja. Nu skal du ikke løbe for langt væk, Jannik. Jeg kan ikke vente dig igen, jo. Det er sgu ligegyldigt. Nå, det tror jeg du ikke. Nej, det er det ikke. Hvor jeg bliver dødsig. Det er altså næsten også. Kan du ikke finde noget kul eller sådan noget? Eller sådan Jeg har noget? ikke nogen hakke. Nå, men det er jo derfor, du ikke skulle løbe væk fra mig. Jeg har hakker. Jeg har hakker. Hakker. Ej, der er sådan en plettekæmpe. Stenhakke. Short sticks. Kan vi lige bruge det til alt muligt? Det er stenhakke. Du skal huske, at du ikke skal gå. Jeg ikke skal gå. Ja, Jeg går heller ikke. lige have et sted, hvor du så går hen nu. Ja, jeg bliver stående herovre ved det her bjerg. Jo. Det er det der. Det er ikke så stort. Ja. Der er det. Det var sgu meget pudsigt, det der. Ja. Hvad skal jeg lave? Ikke noget. Jeg har det hele. Et stensværd, en stenøkse og en stenhakke. Værsgo.
og så smelter jeg træ ud. Ja. Nej, men det kan vi bruge til at brænde. Nå ja. Ja. Nå. Er der noget mad? Det er ikke for lidt. Giv mig mad. Nå, Måske skal du have maden igen. Du er lige ved at dø. Lad os se. Ja, vi er jo hjemme hos Jannik. Albino! Kom nu efter mig, mand. Kom her, herovre. Herovre. Kom. Nå, nu skal vi finde noget kul, så vi kan lave en ovn. Så vi kan finde noget mad. Og jeg tror, vi har tænkt os at bo i en jungle, har vi ikke? Eller hvad? jeg var lige startet. Skud. Nok. Ja, smart. Ja. Det er lækker. Hernede. Yes. Er der ikke noget? Der er fakta. Her! Kom. Der er nogen. Der er også en grotte. Ikke så stor grotte, som jeg har regnet med. Jeg fandt lidt. Sådan der. Godt. Nej, der var ikke noget hernede. Nu skal jeg bare kravle. Nu skal lige min ryg. Jeg holder med mig. Nej, intet kun. Der var ikke noget kun. Sådan der. Det ved jeg. Så kan folk ud bag det også. Hvis der er nogen, der slår mig. Nej. Wait. Det er bare en creeper. Hvor er der noget kul? Jeg tager hoppet. Woo! I did it. I did it. Yeah, we did it. No, we did. I did it. Øj, hvor fanden er der noget kul? Hvor er der noget kul? Ja. Har vi lavet en ovn? Nej. Hvad kan vi skal få kul til? Nå ja. Det ved jeg faktisk ikke. Nej, det kunne måske være lidt smart. At vi laver den der ovn først. Nå, men jeg har lavet en ovn herovre, så du bare lige kan komme og smide noget ind. Hvad? Du glemmer snart dine røv. Hvorfor? Først så glemmer du ovnen, og nu glemmer du at det er noget kød. Jeg har ikke brug for kul. Ja, vi har det der trætue. Det er vores trætræ. Og det vil du så langt på nu. Jeg er i gang. Jeg er lige deroppe til højre. Jeg burde være deroppe. Lige derhen. Og så til højre. Ja. Okay. Ja. Jeg er her. Jeg er lige ved en af de der skov der. Nej, det var bare fint. Jeg troede lige, det var ham. Jeg er her. Der, lige der fremme. Ved I? Jeg er herovre et sted. Jeg lægger ikke af. Nå, nej, jeg er herovre, hvor der er den der skov. Er du så på skov? Ja, så skov der er en.
Ja. Nu går jeg også videre. Nej. Jeg kan sgu da ikke blive stående det samme sted hele tiden. Så kan jeg jo ikke finde dig. Nej, så må du lade være med det væk. Så kan du ikke finde mig. Hvor er du? Jeg vil få... jeg har ikke mere. Prøv at gå op på et træ. Jeg vil lige op på et hus i hvert fald. Er du oppe på et træ nu? Ja, jeg går lige op på et træ, så jeg kan se. Åh! Hvor er du? Jeg er heroppe. Jeg har mig. Prøv at kigge op. Jeg går op på det højeste træ, du kan finde. Hvor? Jeg kan ikke se dig. Er du inde i den der skov der? Er du i Dark Forest skov? Det ved jeg sgu ikke. Er du tæt på kanten af den? Ja. Hvilken side, når du står og kigger? Det skal jeg lige se. Hvor er skoven? Den er bag mig. Så tror jeg, du er herhen. Kig på din skærm. Og se, hvor jeg er. På. Det lille forkød. Forkødet ligger. Nå, jeg løber hele skoven rundt for at finde det så. Please! Det er bare. Godt. Ah! Jeg bliver jagtet! Hjælp! Hjælp mig! Ah! Så find mig, Jannik! Hjælp mig, find mig! Jannik! Løb rundt, Jannik! Hjælp mig! Der er du! Ja! Jeg fandt dig! Nej! Der er du! Jeg kan ikke komme hen til dig! Hvor er Jannik? Der! Nej, bag dig! Det er her! Ej! Godt, lad os gå videre! Woo! Nu har du bare fundet mig, så jeg ikke skal lede efter det. Nå, er det rigtigt, du har ikke noget mad. Kom op på land! Kom op på land! Spis din mad! Grav dig ned! Grav dig ned! Dø! Spis du din mad, jeg gav dig? Ja, stegt kylling. Nu skal vi se. Jeg kommer ned. Lav lige plads til 2, Jannik. Skal du lave plads til 2? Lav plads til 2.
Come on, come on, come on, come on. Sådan der. Tag på. Men hvordan vil vi så det der? Det kravler bare op. Yay, så kom der lys. Ej, det var uhyggeligt. Hvis I vil se min skin. Da-da. Jeg er lille. Woo! Tak, kylling. Se ham der. Har du en bue? Hvad? Har du en bue? Ja. Okay. Jeg har intet, der kan fremme. Okay, lad os gå. Lad os gå. Ryk dig. Jeg bare ryk. Okay. Kan du drive? Der er et halvt lidt tilbage. Krabbe. Spis. Er du fuld? Godt. Det vil du lige give mig det røde kød, jeg gav dig. Så kan jeg selv spise det. Det er sikkert for gift, men det dræber ikke. Gift dræber ikke. Sådan det. Nej, det er sult, jeg har fået. Ikke gift, sult. Ja, hvis jeg spiste rødkød, så jeg skulle heller ikke være så mæt bagefter. Det giver nok meget mening. Tænk på, at vi er kannibaler på en måde nu, når vi spiser rødkød fra en zombie. Zombie er jo i gang med mennesker. Så hvis man spiser en zombie, er man kannibal. Så det må I aldrig gøre i real life. Okay? Ingen spiser zombier. No. Vil du være lave min fritid, Jannik? Jeg dræber zombier. Ja, Jannik, vil du være lave min fritid? Nej. Jeg dræber zombier. Zombier på det. Hvordan ved du det, når du aldrig har set det? Ja. Nej, vent lige lidt. Så vil jeg igen. Jannik, vil du være lave min fritid? Nej. Jeg dræber zombier. Zombier på det. Det var så let. Hvad? Ja, jeg dræber jo zombier. Og de findes jo ikke, siger du, så det er jo så let. Nej, hvor er det? Noget. Hvorfor går du ikke selv op? Nå. Der er der fuld liv, mand. Jeg skal kravle op. Så kravle op. Jeg kommer nu. Nå, lad os gå videre. Go. Jeg er lige vælge på det. Godt, for jeg er sulten. Så vi skal se. Nu. Vi skal også lave sådan en hus ind i en bakke. Det kunne jo godt, men vi skal også ind i en ørken, men vi skal lede efter templer. Der er de altid noget godt i. Lad os lede efter ørken. Kanin! Dræb kaninerne, de giver kaninfoder. Ikke kaninfoder, de giver mad til os. Jo, de gør. Kaniner! Jo, de gør.
Ja. Jeg tror kun, det er skidt. Det er også noget. Det er bare ikke hver gang. Jeg kan godt lide. Er det dig, der? Nej, det er der bliver væk for mig. Jeg skulle lige bag dig, mand. Det er sgu da. Det er ikke bag. Det er der. Så prøv at kigge rundt. Hvorfor går det den vej? Jamen, det er den vej, vi skal. Det er den vej, vi kommer fra. Nej. Nej. Vi kom derfra. Nej, vi kom bagfra. Fuck, vi skal lige her vej. Hvad mener I publikum? Hvis I mener noget andet end Christoffer eller end mig, så må jeg godt lige skrive det i kommentaren, hvor vi kom fra. Er det ikke lige meget, du får lave? Nej. Okay. Du skal bare følge efter. Ja, men du går jo ikke til. Så skal man sgu bare løbe. Ja, hvad nu hvis man løber efter dig, og så finder man et dyr. Så må man sige det. Eller så vil man ikke, hvor du kan. Så siger man lige, man ikke ved, hvor man hvor du nu kan. Så siger jeg sådan. Det løb den vej lige ud fra der, hvor jeg var. Ja, du så jo ikke meget der. Jeg er her ved en fik. Og hej igen, folkens. Vi var lige væk fra hinanden, men så skulle vi lige finde hinanden. Crap, jeg døde. What? Fuck, jeg sprang i luften, nej. Det kører lige til Jannik. Det har jeg simpelthen ikke kommando til. Nå. Så ved jeg kraftedeme ikke lige, hvad jeg skal gøre. Jeg aner ikke, hvor jeg er. Jo, jeg er ved starten. Ja, nå, nu vil jeg så, vi ses igen om lidt, når vi har fundet hinanden. Så, farvel. Lige for nu. Og vi er tilbage igen. Vi fandt simpelthen hinanden. Yes. Det var en lang omgang, men vi fandt hinanden. Kør. Vi mangler mega meget mad, mand. Der er blæksprut. Vi vil nok lægge vores Minecraft-videoer ud hver lørdag, regner vi med. I hvert fald. Og prøve at lægge dem ud hver lørdag. Jeg har det. Og så spiller vi selvfølgelig nogle andre. Kør. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Eller bare vent der. Vi vil nok prøve at lave vores videoer 30 minutter lange. Så der er lige lidt tid til nu. Og så vil vi bare stoppe den og spille videre senere. Jeg ved ikke engang, om vi fik os præsenteret i starten. Det har jeg glemt. Det håber vi, ellers lægger vi noget ind. Men vi er simpelthen JJCJ. JJCJ. Ja,
Det er det, vi kalder os. Så hvis I søger på vores kanal CJ, vil I nok finde os. Men det er ikke sikkert. Jeg håber det. Ja. Skal du ikke brænde dit med? For anden gang. Nå, men vi fandt det heldigvis igen, hvor vores kød simpelthen er i gang. Men vi vil spørge jer om en ting. Hvis I gerne vil se en nerfkrig på et tidspunkt, så skriv det i kommentarerne. Vi læser alle kommentarer, der kommer. Også de kritiske. Dem læser vi også. Og så kan vi simpelthen gøre det bedre, det vi har gjort galt. Det håber vi i hvert fald på. Så, men klokken er alligevel blevet så mange, så vi er vel nødt til at sige farvel. Jeg kan ikke med. Jo, det er vi nødt til, jo. Okay. Så vi siger farvel for denne gang, og ses næste gang. We did it! We did it! We did it! Yeah!